startede i Italien. Tortoro forelskede sig i et italiensk kvinde og arbejdede i hendes fars isbutik. Hans kærlighed til is voksede, og han åbnede Paradiskæden, men han var dog ikke alene om det. Toro mødte en mand ved navn Jørgen Bjerre, og deres møde var en start på en stor succes. Deres hårde arbejde og gode kommunikation med deres ansatte gjorde, at Paradis Iskæden ikke faldt til jorden. Paradis Is ejer selv 4 ud af 23 butikker. Det giver et underskud på grund af fejlansættelse af nye medarbejdere og for høj husleje. Derfor har de valgt at frasælge nogle af deres butikker, lokaler og et nyt personale. Paradis Is håber derfor at ændre sit underskud til et overskud. I fremtiden ønsker Tortoro og Jørgen Bjerre at åbne butikker i Afrika og har også fået tilskud til at åbne deres første butik i Uganda til efteråret. I 2003 åbnede Tortoro og Jørgen Bjerre deres første Paradis-butik i København på Nørrebro på Sankt Hans Torv. Paradis medarbejdere har en imødekommende personlighed og har lyst til at yde den bedste service ud over det sædvanlige. Deres produkter samt kundeoplevelser skal altid være 100% i orden. De er stolte af deres is, shakes og varme drikke, og de vil gerne vise, hvor godt is kan smage. De satser benhårdt på at tiltrække og ansætte de mest service-mindede medarbejdere, og de forventer et engagement og nærvær, når man er på arbejde og bag disken i Paradis. Paradis Is søger unge, som gerne vil dygtiggøre sig og leder efter et nyt spændende job. Paradis Is producerer deres is hver morgen for at opnå den friske og cremede konsistens. Paradis Is går op i, at deres kunder altid får en unikke smagsoplevelse, som de forventer, når de ankommer til deres lokale Paradis Is. Og også, at der bliver brugt rene råvarer til produktionen. Deres produktion udføres af isproducenter i produktionslokaler ved en eller flere butikker. Isproducenterne møder ind tidligere om morgenen for at lave den cremede og luftagtige is. Paradis Is fik engang rygte om, at deres is blev genbrugt og frosset ned om aftenen og blev brugt dagen efter igen. Dette rygte slap Paradis heldigvis hurtigt af med, da de ansatte en kommunikationsrådgiver til at lave om beskrivelsen. Udvalget af Paradis Is kan variere fra dag til dag, da de godt kan lide at bruge sæsonens frugter. Paradis frugtis produceres ved deres udvalgte frugter og vand. Mælkeisen produceres med deres friske mælkebase fra mejeriet. Blandingen af dette hældes derefter i ismaskinen, og ca. 10 minutter efter er deres friske og luftagtige is færdig. Paradis Is indkøber deres varer fra forskellige steder. Deres mælkebaseprodukter kommer fra tranmejeriet, som man også bruger til at lave mælkeisen. Til frugtisen bliver der brugt fast frugt fra gårde rundt omkring i Danmark og vand. Kvalitet er et stort og betydningsfuldt ord inden for Paradis Is. De går målrettet efter at have de bedste og friske råvarer. Råvarerne bliver transporteret fra det kolde marked og ind til butikkerne. Isen bliver produceret hver dag i selve butikken om bagved. Dette gør isen frisk til forbrugeren, og man kan smage den unikke og kvalitetsindholdige is. Paradis Is har farverne med en rød baggrund med deres logo ovenpå, hvor teksten Parad har en gul skriftfarve, og hvor is har en blå skriftfarve. Når man bestiller deres is, kan man enten få den i vaffel eller i bære. Deres bære har også den røde farve med deres logo/skrift trykt på. Skriften, de har brugt på deres logo, er delvis sjovt, men også barnlig, hvilket gør, at det bliver eye-catchy og sjovt. Paradis Is går meget op i deres kvalitet, og deres kvalitet skal også kunne smages. Paradis Is går også op i, at deres forbrugere altid kommer tilbage og er trofaste, derfor skal deres is også leve op til kravene for hver gang. Udgående logistik er det, som Paradis producerer i deres butik og videre ud til forbrugeren. Da Paradis Is går meget op i deres kvalitet og deres råvarer skal være friske, er deres priser også lidt dyrere end andre. Paradis Is har derudover også en website, hvor der står om Paradis Is historie og hvordan de producerer deres varer og hvordan de ønsker, at deres medarbejdere/crew skal fremgå. Når forbrugerne træder ind i Paradis Is, skal vi virke glade, imødekommende og venlige. Paradis Is har som mål som altid at drive deres forretning om kvalitet og service. Derfor kan du altid være sikker på, at vores is er i god kvalitet og frisk, når du møder ind. Paradis Is' medarbejdere glæder sig altid at betjene vores kunder.
Derfor er Paradisets slogan is produceret med respekt, som betyder en for den bedste kvalitets is, som udgør top service. Anmeldelserne for Paradis Is er næsten altid positive over for deres betjening. Ud fra denne værdikæde kan vi konkludere, at Paradis Is har rigtig mange styrker, som blandt andet dobbelt kvalitet, friske råvarer og sundhed. Men de har derimod også har problemer med Paradis Is' kunders troværdighed, da de genbrugte isen til dagen efter, men dette rygte blev slettet meget hurtigt. Paradis Is er en meget stor og kendt kæde rundt omkring i Danmark.